opdager profil sådan, lige sådan en af dem account. Ej! Hvor er du smidt ud? Jeg blev smidt ud. Hvad er det nu ved mig? Halv time! Halv time! Skal være med. Jeg har lige været slået op i en. Bro, kom og døde du overhovedet, da jeg gjorde det der? Jeg går for lige på nogle Pringles. Jeg tror lige, du røg ned på 1 HP eller sådan noget. Jeg går for lige på nogle Pringles. Ham der ligner en, der tryharder med. Du er lige ramt Jordan i teammates, mand. Du er lige ramt Jordan i teammates. Du skal gøre det igen. Kom.